loftet sidder nissen, han er så sød og rar. På loftet sidder nissen, han er så sød og rar. Tæl her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10, og det kan nissen lide. Så kommer nissens drenge med røde huer på. Så kommer nissens drenge med røde huer på. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10, og det kan nissen lide. Så kommer nissens piger med røde kjoler på. Så kommer nissens piger med røde kjoler på. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10, og det kan nissen lide. Så kommer nissens kone, hun siger goddag, goddag. Så kommer nissens kone, hun siger goddag, goddag. Tæl hjem. 1,